Først så vil jeg høre dig, hvordan du har det lige nu efter at have spillet mod Caroline Marina. Hvad er så tæt på at vinde over hende? Jamen altså lige nu der er det bare virkelig ærgerligt, fordi jeg føler godt, at jeg lige kunne have lukket den til sidst. Men set udefra, så er det bare en virkelig fed kamp, og jeg er virkelig stolt af at kunne presse hende så meget. Så det var en rigtig fed kamp. Hvad var det, der fungerede inde på banen for dig i dag? Jamen altså, jeg fik smidt nerverne rimelig hurtigt, og så prøvede jeg egentlig bare at spille mit eget spil, og prøve at lukke lidt ned for de ting, som hun er virkelig god til. Og det synes jeg fungerede rigtig godt, og jeg fik trykket net ind i banen, så hun ikke kunne ligge og spille tæt på nettet, og hun lavede nogle flade løs, som jeg så kunne bryde, og det fungerede virkelig godt. Det var virkelig fedt at stå inde på banen, og man er selvfølgelig lidt lukket inde i sig selv, men jeg kunne godt fornemme, at folk støttede mig, og det var en rigtig fed oplevelse.